A new type of treatment has now been developed for ulcerative colitis and irritable bowel syndrome. It has been clinically proven and is free of side effects. Welcome to Nordic Rebalance. Jeg var blevet træt af, at behandlingen føltes som om, at det bare fjernede symptomer, at problemet var der hele tiden. Og lægerne havde også meldt klart ud, at der var ikke nogen kur for det her. Så fandt jeg Nordisk Rebalance og kom i behandling med den her diæt kombineret med deres produkt Profamin i et halvt års tid. Og det ændrede virkelig mange ting. Jeg er fuldstændig symptomfri i dag. Så meget, at jeg i samråd med min læge har besluttet, at jeg kan lade være med at tage noget medicin. In patients with ulcerative colitis and, in some cases, irritable bowel syndrome, the immune system is in a constant state of alertness. This is the result of an overreaction, which leads to inflammation in the intestine. Medical treatment of ulcerative colitis is aimed at suppressing the immune system in order to reduce this constant overreaction. Unfortunately, when you suppress the immune system, it can also lead to unpleasant side effects. If the medication has no effect or the side effects become too excessive, the only solution is to remove the large intestine and attach an ostomy. With regard to irritable bowel syndrome, there is no medical treatment available. Inden jeg gik i gang, var jeg utrolig træt for det første, og så skal man jo også være meget, meget tæt på toilet, når man har den her sygdom. Så jeg var meget hæmmet i forhold til, hvad jeg kunne gøre i min dagligdag. Søvnrytmen var ødelagt, kunne ikke deltage i særlig mange ting på universitetet, jeg var jo ung studerende på det tidspunkt. Så i det hele taget var min livskvalitet meget forringet. Jeg har haft meget ondt i min mave i cirka 3 år. Og har gået til en del undersøgelser, både fra den ene side og den anden side, opfra og nedefra, og har kun fået at vide, at jeg havde irritabel tyktarm, og det måtte jeg lære at leve med. Nordic Rebalance has developed a dietetic treatment that does not attempt to suppress the immune system. We are going after the source of the disease, i.e., whatever is irritating the immune system, and our treatment has no side effects. The cornerstone of the dietetic treatment is Profamin, which is taken orally twice daily. Profamin provides important nourishment for the large intestine in the form of short-chain fatty acids. With the consumption of Profamin for an extended period, we are also aiming to alter the environment in the intestine. This means that the intestinal bacteria stop irritating the immune system. The result is that the inflammation ceases. Treatment with Profamin has no side effects, and it has been documented in clinical trials. The results show that Profamin helps approximately 2 out of 3 patients, and many of them are completely symptom-free. As well as taking Profamin, you are also in constant contact with a nurse and have access to our electronic disease diary. Here, you and the nurse can follow your course of treatment, which lasts for 3 to 6 months. Consequently, you need a little bit of discipline in order to achieve the desired effect. The nurse and the disease diary will help you with this. Jeg startede med Profamin og førte samtidig meget grundigt dagbog med, hvad jeg indtog af mad og mine toiletbesøg og smerter og velbefindende sådan generelt. Og det hjalp mig til at se dels effekten, som indtraf meget hurtigt, og på hvilke områder den indtraf. Og så hjalp det mig også til at bevare motivationen til at fortsætte med behandlingen. Hvilket i virkeligheden var rigtig let, fordi at det ændrede mit liv stort set fra den ene dag til den anden. Eller i hvert fald i løbet af meget få uger. Det øjeblik, hvor jeg sådan virkelig indså, at jeg var fri af den her sygdom for første gang i 5 år. Det gav en enorm følelse af ligesom at få frihed tilbage i livet, få livskvalitet tilbage. Det er ikke overhovedet nogen form for overdrivelse, når jeg siger, at jeg har fået min livskvalitet tilbage, efter jeg er gået i gang med at jeg har fået den Profamin. Altså, man ikke kan sove om natten, man er op mindst 10 gange hver nat, og så man får lige pludselig et liv tilbage, hvor man sover igennem hele natten. Det er uvurderligt. For mig i hvert fald. Så lever jeg et liv nu uden smerter,
hvor at min daglige toiletbesøg, det ikke er noget, jeg skal styre mit liv efter. Jeg lever fuldstændig som alle andre, helt normalt. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Jeg kan tage på de rejser, jeg har lyst til. Og ikke mindst, så vågner jeg op hver dag, uden at tænke på, at jeg er syg. If you are receiving medical treatment, you should continue it while taking Profamin. You should only stop the medical treatment on the advice of your doctor.